Med sin opvækst i Fensmark besluttede Linette Bak sig i 2014 for at kende sin barndomsbys historie. For da hun var barn i Fensmark, var hendes umiddelbare tanke egentlig ikke, hvordan historien var skruet sammen. Det tænkte hun ikke så meget over. Som barn legede hun på Kælkebakken, skøjtede på gadekært og legede i æbleplantagen på gården, som den blev kaldt. Senere festede hun i bordtennispavillonen og mødtes et par gange om ugen i ungdomsklubben Oasen. Dengang tænkte hun for eksempel ikke over historien, der hørte til Fensmark Kirke, eller hvem digteren Christian Winther var, og hvordan mindestenen for digteren havde fundet sin vej til præstegården. Hvordan fladsågetrollen blev skabt i atelieret af Arne Bang. Hvordan alle de dramatiske historier fra Holmegårds glasværk var blevet til. Eller hvor farligt livet kunne være i Holmegårds mose. I 2014 gik hun simpelthen i gang med at lære sin egen barndomsbys historie, og det blev til meget mere end det. For eksempel Facebook-siden Nye og Gamle Fensmark, hjemmesiden fensmarkby.dk og bogudgivelserne Fortællinger fra Fensmark, første og anden del. Vi må erkende, at hun har taget revanche og lært sig barndomsbyens historie at kende, og det er der kommet en række programmer ud af. Jamen i dag er vi så taget på besøg hos Esther. Esther, hun er datter af tidligere gårdejer Vilhelm Sørensen, og hendes mor hed Hansine. Vilhelms gård lå på Tørvevej på vej ned til glasværket. Så vi skal i hvert fald ind og hilse på hende nu. Kan du klare den? Ja. Hold da op, en udsigt der er hernede, Esther. Ja. Nej, men vi skal derud bag hækken. Nå, jeg tror bare, vi kan kigge ud over hækken. Er det ikke lang tid siden, du har været hernede? Jo, jo. Ja, så kom du bare. Kom ja, lidt til. Nej, vi går ikke længere. Nå, okay. Du kan ikke mere? Nej. Men vi kan også se vandet herfra. Ja. Jamen, Esther, vi står her i din dejlige have, men nu skal vi jo tilbage og syde lidt, fordi nu skal vi jo høre din livshistorie. Ja. Det glæder vi os rigtig meget til. Jamen, det er godt. Ja. Ja. Så kom du med her. Ja. Det er jo op ad bak her, ja. Så det er lidt hårdt. Det er, men vi tager tiden til. Ja. Vi skal jo op og høre nogle af alle de spændende historier, ja. Du har. Ja. Først vil jeg gerne starte med at takke Esther, fordi vi måtte kigge forbi. Og jeg vil gerne give dig en hilsen fra Tove. Som ja. Vi besøgte sidste uge. Jeg ja. Skulle hilse dig mange gange. Ja, tak. I er jo i familie. Ja, tak. Så har Tove jo fundet ud af, og I har tilbragt meget tid i jeres barndom sammen. Ja, ja, ja. Men Esther, du er jo født og opvokset på Vilhelmsgård. Ja. Og din far, han hed Vilhelm, og din mor hed Hansine. Hansine, ja. Hvad kan du huske om din barndom? Ja, nu kan jeg huske sådan. Nej. Havde I dyr på gården? Ja, ja, ja. Hvad havde I af dyr på gården? Vi havde både køer og hester, tyre og alting. Ja. Så, og geder. Ja? Ja. Og hvor mange søskende havde du? Jeg havde tre. Ja. Clara og Dora, og så Johannes, min lillebror. Ja? Ja. Men han er død for mange år siden. Nå. Ja, de er døde af begge alle sammen jo. Ja. Der er kun mig tilbage. I din unge dage, der arbejdede du i driftsbestyrerboligen under Carl Slytter. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Ja, det var meget sjovt. Og dengang under krigen,
der måtte jeg ikke ligge dernede om natten. Nej. Fordi hvis tyskerne de kom, så var de bange for, at hvis jeg var der, så jeg måtte ligge hjemme hos min mor og far om natten. Nå. Har du oplevet, at tyskerne kom? Ja. Ja, og så havde Slytter en søn, der hed Bent, og vi havde en lejlighed nede på glasværket. Og han var lige gået derned, dengang han kom. Og vi havde ellers sat sådan en plade for dørene ned i huset, sådan så hvis de kom, han kunne komme den vej ud. Nåede de ned til driftbestyrerboligen? Ja. Det gjorde de? Ja, de kom. Og hvad var det, du sagde, Slytters søn? Ja, Bent Slytter. Ja? Ja. Og han var lige gået ned i sådan en gæstlejlighed, vi havde dernede. Ja. Så det var godt nok. Ja? Ja. Så har jeg en lille sjov historie om din far, fordi han var ikke helt tilfreds med, at tyskerne kom på besøg nede på markerne, nede ved Willumsgård. Nej. Så han havde simpelthen en tyr. Kan du fortælle lidt om det? Ja, og den tøjede han op på marken, der hvor tyskerne de skulle sætte, hvad var det, de skulle sætte op? De skulle sætte master. Master op, ja. Og så tøjede han tyren deroppe ved siden af den mast. Mm. Og min mor og mig, vi stod nede i haven, og vi tænkte, gud, nu skyder de ham nok. Ja. Men din far havde rent faktisk et gevær, ja. Som han også truede tyskerne med. Ja. Ja. Han var ikke bange af sig. Nej, det var han ikke. Nej, men der skete simpelthen ikke noget. Nej. Det var meningen til sidst, at de ville anholde ham. Ja. Men han ville ikke gå med, eller køre med. Nej. Så de opgav. Ja. Så de måtte have fat i borgmesteren, sådan så de hjalp ham med, så han fik lov at blive hjemme. Ja, spændende. Ja. Så har du en anden oplevelse, har du fortalt mig på et tidspunkt. Der var et eller andet med, kan det passe, det var en knallert i driftbestyrerboligen. Der var noget med, I var alene hjemme, eller de var på sommerferie. Eller? Ja. Og så havde Slytter, de havde købt sådan knallert over, en af de første knallert over fra knallertfabrikken. Og den skulle hun lære. Han blev jo gift med Ilona Wisselmann. Ja. Og så skulle hun lære at køre på den. Og da de så tog afsted på ferie, så sagde Slytter til mig, nu kan du jo øve dig i at køre på den. For så kan du få lov at låne den. Så det gjorde jeg så. Og hvad skete der så? Ja, så skete der det, at jeg havde jo fået kørekort og alting, inden de kom hjem fra Norge. Og så kom de hjem fra Norge, og så skulle hun køre. Og så kørte hun op ad den sorte vej. Og der væltede hun så derop ved svinget ved Arne Bang. Nå, for pokker. Ja, så havemanden Nielsen og mig, vi måtte gå op og hente hende, og så bar vi hende sådan ned på armene. Nå, ja. Gik I så den gamle vej, eller? Ja. Op fra byen? Ja. Hvad skete der med hende? Jamen, hun lå længe i sengen derhjemme, og fik mad på sengen. Nå. Ja. Det var noget værre nu. Ja. Ja. Og en gang, der var, hvad hedder det, Poul Reumert nede og se til os. Nå? Ja. Og så da han skulle hjem, så gik han ud, og så kaldte han op ad trappen. Lille Di, hvor er det? Og så fik jeg 100 kroner i drikpenge. Hold da op. Ja, det var mange penge. Ja, det var mange penge dengang. Ja. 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 Men du har jo også været gift. Ja. Ja. Med Frede? Ja. Sådan var det. Og hvornår var det, han døde, Esther? Ja, det er, han døde for 5 år siden. Ja. Ja. Esther, så har vi jo et billede her. Det er jo din mand, Frede. Ja. Og ham nåede du at være gift med i... Vi havde diamantbryllup. Ja. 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 Og der er han simpelthen gardeusør. Ja. Og det er ved kasernen i Næstved. Ja. Ja. Det var det. Ja. Det var det. Godt billede. Ja. Ja. Og vi har altså en søn, der hedder Peter. Ja. Ja, Peter, ja. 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 Ja, ja. Som tager sig rigtig godt af dig, ved jeg. Ja. Og holder dig i ørerne. Det gør han, ja. Ikke? Han sover over hos mig om natten, ja. Når ikke han har nattur. Ja. For han kører nattur, eller
køre taxa. Mm. Og man kan ikke leve af landbrug i dag. Nej. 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 Er der noget sådan specielt, du husker fra din tid på Willumsgård i din barndom? Du har leget meget med Tove. Ja, ja. Kom du over hos mælkemanden? Ja, ja. Hvor de boede? Ja, ja, det gjorde jeg. Ja. Ja. Mm. Men vi skulle i hvert fald hilse dig rigtig, rigtig mange gange for Tove. Ja, ja. Vi må endelig hilse hende igen. Det skal vi i hvert fald gøre, Esther. Ja, mester, der er jo også en lille sød historie omkring den her bjørn, som Arne Bang han har lavet. Ja. Han var jo en hyppig gæst i driftbestyrerboligen. Ja, ja, ja. Kan du fortælle lidt om den bjørn? Ja, ja, ja. Det var for, at de var nede og spise hos os en gang, Arne Bang. Og så sked katten på, de havde katten med, så sked den på gulvet. Og så dagen efter, så kom han med den her bjørn til mig, den skulle jeg have for. Vil det sige, at han havde sin kat med hver gang? At ja, ja. Den kom med? Ja, ja. Nå? Ja, ja. Det var kutume, at den var selvskreven. Ja, ja. Hvad, så sad de ude i haven om sommeren, og, ja, ja. Og du serverede for dem? Ja, ja. Hvad skulle du for eksempel lave mad til dem? Kan du huske det? Nej, vi fik alt muligt mad. Nå. Ja, det gjorde vi. Og så gjorde du rent også? Ja, ja. Ja, ja. Ja. Var du glad for at være dernede? Ja, jeg var rigtig glad for at være der. Ja. De var så søde. Kan du egentlig huske, hvad man fik i løn dengang? Nej, det kan jeg ikke huske. Nej. Det var ikke ret meget. Nej. Men jeg fik gerne en ekstra skilling. Nå. Ja. Han var ikke fedt, Carl Slytter. Nå. Det var dejligt. Ja. Du har jo også læst mine bøger, Esther. Ja, de er rigtig fine. De er rigtig fine. Hvad, synes du, de er spændende eller fortællende? Er der noget, du kan genkende? Eller? Ja, jeg kan genkende det alt sammen. Ja. Så du mener godt, at de kan læses en gang til? Ja, det kan de. Ja, det kan de. Udmærket. Ja. Ja. Det er ikke kanen for Willumsgård, vel? Ja. Er det kanen? Ja, ja. Hold da op. Du har lygterne og bjælderne derinde. Ja. Det er fantastisk. Ja. Og det er... Dem kunne vi jo rigtig godt tænke os at se om lidt, hvis det kan lade sig gøre. Ja. Se, om vi skal denne vej her. Kig en gang, om der er noget, du kan genkende. Ja, der var Mælkehanses Tove. Der var Tove simpelthen? Ja. Hvor var hun henne? Var ikke her. Og Willumsgård, hvor de står i gården med den gamle bil der. Ja. Var det din fars bil? Ja. Og så kunne jeg også se herom et eller andet sted, at det var faktisk det gamle alter i Fensmark Kirke med gipssøjler og gipsengel. Ja. Ja. Og i dag er det jo skabt af Arne Bang, det nye alter i Fensmark Kirke. Og det er vi ude at køre i kanen. Åh, der var kanen igen. Ja. Den er lidt spændende, den kane der, fordi du har alle tingene til den. Ja. Det her, det er jo simpelthen lygten, som sad på hestevognen og kanen, som kørte fra Willumsgård. Og her er bjætterne simpelthen, og det er simpelthen imponerende spændende, synes jeg i hvert fald. Det er godt nok nogle gamle klokker. Men dem har Esther simpelthen beholdt for sine forældre. Så et rigtig dejligt minde. Det er fra min fars begravelse. Det er fra din fars begravelse, ja. Ja. Og jeg skulle have et stykke. Hvad siger du? Af Tove. Ja. Det er ikke noget der. Nej. Nu kigger jeg videre her. Og det er Inge Bak. Inge Bak? Ja. Ja. Lad os se en gang her. Der har vi jo simpelthen driftsbestyrerboligen. Ja, driftsbestyrerboligen. Ja. Der kan vi se. Ja. Ja. Jeg ved, der stod sådan en stor krukke ude foran driftsbestyrerboligen engang. Ja. Har du nogensinde hørt den historie om, at der var gemt våben i den? Nej. Det har jeg nemlig fået at vide. Nej. Og der var simpelthen udsigten ned til glasværket fra Willumsgård. Det er min mor. Er det din mor? Det er min mor, hun står og giver fyldt sutflask. Ja. Spændende. Ja. Ja.
Jamen, du snakkede noget om noget transport med Carl Schlüter, Esther. Ja, det var, når han skulle til København, og det var vinter. Så kørte min far ham på stationen med kagen. Ja, nå, med kagen simpelthen. Ja. Hold da op. Og så havde vi sådan en rigtig stor kørepels, han fik på. Nå, så han ikke frøs? Ja. Ja. Spændende. Ja. Dengang, at vi skulle giftes, ja, der var jeg oppe hos Brygmand. Men, og det var, jeg ville giftes på min fødselsdag. Ja. Og, men da så var vi oppe og snakke med ham, så sagde han, det ville han ikke. Fordi han ville ikke, gad ikke gå ned i kirken to gange. Nå. Om søndagen. Nå. Så, og så tog vi så en anden præst. Ja. Så sådan var det. Ja. Jeg kan næsten gætte mig til, at du har gået i skole på den gule skole. Ja, jeg gik først ned i Poulskolen. Ja, ja, ned på Holmegårdsvej. Ja. Ja. Og så i den, der lå overfor banken. Ja, det er den gule skole. Ja, der gik jeg også, ja, inden jeg så kom ned i den nye Fensmark skole. Ja. Ja. Ja, ja. Og jeg synes, eller tror, at du kan huske en lærer fra den gule skole. Ja, lærer Junggren. På den gule skole var der en dame, der blev kaldt, ja, frøken Nielsen? Ja, frøken Nielsen. Ja. Astrid Nielsen, ja. Og så Junggren. Jeg tror ikke, det var Astrid. Jo. Nej. Hvad pokker var det? Jo, det var. Det var Astrid, for hun hed ligesom Schlüters gamle kone. Nå, så har der været en Astrid også, men ja, jeg tror også, at der var en Alfrida. Ja. Ja, Alfreda, det er rigtigt. Godt, så har vi det på plads. Ja, det er rigtigt. Super, Esther. Ja, jeg husker jo ikke så godt. Nej, men det kan man heller ikke, når man er en ældre, ja, dame. Nej, man kan, nej, ikke blive ved med at huske lidt lige, nej, godt. Nej, nej. Og jeg kunne ikke engang komme på det jo med det samme. Nej, nej. Jeg kunne bare høre, at det lød forkert. Ja. Det er godt, Esther. Ja. Ja. Er der nogle specielle rydstykker i bogen, du husker bedre end andre? Er der, nej, noget, du synes, der er spændende? Jamen, jeg synes, de er spændende. Har du kendt nogle af dem, der er selvfølgelig foruden Tove, som du selvfølgelig, ja, ja, kender? Ja, ja. Er der nogle af dem, du har kendt? Ja, ja. Har du kendt Kai Nielsen? Ja, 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 ja. Nå, okay. Ja, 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 ja. Er det en, du har talt, ja, med nogensinde? Eller? Ja, ja, ja. Og lige stand ham, der var portner nede på glasværket. Ja. Hvad var han hed? Der har været mange portner. Ja. Men vi kan da godt prøve at se, hvis vi tager og kigger på bagsiden, så kunne det jo være, at du måske kunne komme i tanke om, der Kai Nielsen kendte du. Ja. Og Tove kender du selvfølgelig. Ja. Ludvig Christensen. Ja, ja. Glasmager Ludvig Christensen. Ja, ja. Ham kender du også? Ja, ja, ja. Så var der egentlig, så tænker jeg på, har du egentlig kendt Augusta Hannibal? Ja, ja. Har du det? Ja, ja. Nå. Hende kendte jeg også. Ja. Ja. Hende har jeg jo en rigtig lang erindring fra, og også en rigtig, nå, nå, velskrevet erindring. Ja. Så er der den her Arne Hvideben. Ja, ja. Ham kendte du også? Ham kendte jeg også. Ja, gammel, ja, glasmager også. Ja, ja. Holger Hansen. Ja, ja. Ja. Og han havde to tvillinger. Ja. Henry og Harry. Ja, det er nemlig rigtigt. Ja. Ja. Og de gik jeg i klasse sammen med. Ja, ja. Nå, hvor spændende. Der kan du se det, så fik, ja, vi det, ja, frem. Ja, ja. Så var der glasmager Knud Nielsen, som også sad i kommunalbestyrelsen. Dengang det hed Holmegård Kommune. Ja, jo, men jeg tror godt, jeg kan huske ham. Ja. Ikke sådan, ikke sådan helt erindret. Nej. Nej. Mona, kan du selvfølgelig, ja, huske. Ja, hende sad jeg sammen med i skolen. Ja? Ja. Ja, og så er det Mona jo selvfølgelig Toves søster. Ja, ja, ja. Så hun blev gift med en, der hed Kurt. Ja. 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 Spændende. Altid. Så fik vi jo alligevel genopfriske lidt navn her. Ja. Så kunne du alligevel godt huske noget. Ja, det kan jeg huske. Super, Esther. Ja. Så har vi jo også det her billede af Willem Skov, Esther. Det er godt nok gammelt. Ja, det er gammelt. Og du har ingen anelse om... Nej, nej. Nej, det har du ikke, nej. Nej. Men det er godt nok gammelt. Og man kan simpelthen se, at den kage, vi lige har set i familiealbummet, den... er simpelthen her på billedet. Simpelthen, ja, er lidt svag. Så det var lidt sjovt. Ja. Med den her flotte lampe. Ja. Og den har du fortalt mig, den har en historie fra Willem Skov. Kan du fortælle lidt om det? Ja. Det var, hvad det hedder, flagstangen. Den der, hvad hedder det, stolpen til flagstangen. Ja, ja.
at den er lavet af. Har den simpelthen stået på Willumsgård, mens du har boet der? Ja. Spændende. Sjovt. Ja. Ja. Sjov genstand. Ja. Esther, der er et billede herover, hvor dig og Frede står på. Ja. Ved en traktor eller to traktorer. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Ja. Det var lige 3 uger før han døde. Var det 3 uger før han døde, simpelthen? Ja. Nå, så er det jo et rigtig vigtigt billede for dig. Ja.